Og vejret, det er fantastisk. Og selskabet, endnu bedre. Bedst træner I kan finde. Det er ligesom om, at djævlen han åbner sin dør ind til helvede, og så... Sidder man bare inde og lider i 20 minutter, inden der man så kommer ud i himlen igen og har et fantastisk år, man har kørt sådan en test. Det er fedt.